Hej så, Morten Nielsen fra MHN Consulting. I videoen i dag vil jeg give jer en introduktion til brugen af AppSheet. AppSheet er et tool, som vi anvender hos MHN Consulting til at bygge mobile løsninger direkte ovenpå regneark. Fordelen ved AppSheet er, at det er utrolig simpelt at have med at gøre. Det betyder, at vi rimelig simpelt, rimelig billigt kan bygge løsninger, der er skræddersyet til lige netop jeres behov. I eksemplet i dag starter vi med et Google Drive regneark, Google Sheet. Det kunne også være et Excel regneark over Dropbox eller OneDrive. I det her eksempel vil jeg vise jer, hvordan vi har bygget en løsning til tidsregistrering for medarbejdere, hvor medarbejdere kan registrere timer på deres egne projekter, og hvor du som leder kan godkende de her timer. Du kan allokere projekter til dine medarbejdere, se dine medarbejdere og oprette nye projekter osv. Det hele bygger som sagt på regneark. Det første ark, I ser her, det er de timer, som medarbejderne registrerer. Vi har et navn og en dato. Det giver os så en ugedag. Det er mange gange lettere at forholde sig til ugedagen. Specielt når vi så har ugenummeret med. Vi har et projekt, et antal timer, en ordre. Mange gange vil kunder gerne have et reference til deres indkøbsordrenummer. Det kan være et projekt, skal ud på flere indkøbsordrenummer hos kunderne, hvis de har krav om det. Og så skal der jo selvfølgelig også være plads til nogle bemærkninger. Det første ark, det er de åbne timer. Det er dem, der endnu ikke er faktureret. I det øjeblik, vi fakturerer timerne, så flytter vi dem automatisk over i et andet sheet, sådan at man som medarbejder ikke kan komme ind og rette i de registreringer, der ligger. Vi har også en oversigt over de projekter, vi har. Lige nu har vi, hvad giver det? 6 projekter med nogle oplysninger. Vi kunne sagtens have flere oplysninger på de enkelte projekter, hvis der var behov for det. Vi skal også have vores medarbejdere. Igen et regneark. Vi har deres brugere. Det er den nøgle, vi bruger til at styre med deres Gmail-brugere i det her eksempel. Noget adresse, telefonnummer, et billede på medarbejderne. Og til sidst har vi en allokering af medarbejdere til projekt. Det vil sige, hvilke projekter må de enkelte medarbejdere registrere på. Så grundlæggende et meget simpelt regneark, som I sikkert har set mange af tidligere. Hvordan virker det her så på appen? Jo. Hvis vi starter med at gå ind og kigge på vores tidsregistrering, skal jeg lige have sat op, så vi kan optage mobiltelefonen også. Den kommer så der. Vi går ind i tidsregistrering. Et fælles billede, jeg havde som baggrund der. Jeg opdaterer for lige at få de sidste data med over. Det var det hele. Jeg har 3 registreringer. Vi kan se, så er der flere registreringer her i regnearket. Men det er ikke dem alle sammen, der er for mig. Det er faktisk kun de 3 nederste, der er mine. Og det er dem, jeg ser her. Jeg kan så lave en ny registrering. Det kunne være til den 27. januar. På et projekt. Online ugeseddel. Vi bruger måske 5 timer på det projekt. Og kunden har en ordre, der kan hedde 4500 123. Vi har nogle bemærkninger. Der kan være noget tekst, nogle ting, vi gerne vil fortælle. Ja, ikke specielt genialt. Det vil jeg kan indrømme. Jeg trykker gem. Og se nu regnearket. Vi får en linje mere på. Dataene bliver udfyldt. Bladrer vi til højre, kan vi se, at det er en linje, der endnu ikke er godkendt. Jeg logger nu ud af brugerappen
og hopper over i appen til godkendelse af timer. Den har vi her. Og jeg har en liste over mine timer. Eller de timer, de timer, jeg som ansvarlig leder, skal godkende. Dem, der er markeret som grønt her, det er dem, der er godkendt, men endnu ikke faktureret. Røde timer, de er afviste. Det vil sige så, dem skal medarbejderen ind og kigge på igen. Og så har jeg nogle, der er hvide dernede, det er dem, jeg ikke har taget stilling til endnu. Der er den tidsregistrering, jeg lavede for lidt siden, på onsdag den 27. Den kan jeg gå ind og kigge på. Trykker på ret. Og jeg kan vælge at godkende den. Og tryk hjælp. Vi blærer lige herud. Bemærker nede i bunden af appen, der står opdater 1. Det er fordi, at godkendelsesappen har jeg lavet, så den kan køre i offline mode. Det vil sige, at den afleverer ikke timerne hver eneste gang, jeg trykker ret eller gem eller noget som helst. Den samler timerne op lokalt på mobilen. Hvorfor har jeg valgt at gøre det på godkendelsesappen? Jo, fordi mange gange på en godkendelsesap er der måske flere dage, du gerne vil godkende på en gang. Og så er det noget hurtigere bare at tage den en af gangen, og så godkend, og ikke skulle opdatere hver eneste gang. Når du så er færdig, så går du ind og trykker opdatere. Og så bliver dataene så opdateret til regnearket. Du kan se herovre i regnearket, der står nu ja ved godkendt. Hvad kan vi så med af den her godkendt timer app? Jo, du kan selvfølgelig se dine medarbejdere med et billede her og et navn. Der er link, så du kan ringe til dem direkte fra appen. Du kan se, hvor de bor. Og vi kan lave navigation via Google Maps. Ja, det er faktisk her, hvor jeg sidder. Ikke så godt et eksempel måske. Men du kender sikkert Google Maps og navigationen der, så det vil jeg ikke gøre mere ud af. Hvad har vi mere? Jo, vi har projekter, og vi har vores projekter liggende. Her kan vi så gå ind og oprette et nyt projekt, hvis vi vil. Når vi opretter det, så ryger det så ind over under vores projekter. Vi har vores projektallokering, hvor vi kan tilføje en medarbejder til et projekt. Det kunne være vores nye server, hvor vi nu tilknytter en ny medarbejder igen. Vi skal lige trykke opdater. Og det var sådan set det. Det var AppSheet et simpelt eksempel omkring tidsregistrering og mobile apps. Som I sikkert næsten kan fornemme, så er AppSheet et utroligt fleksibelt værktøj. Det vil sige, at den her præsentation skal I tage som et udtryk for, hvad man kan lave, hvad der kan lykkes i AppSheet. Når I går i gang med en AppSheet-løsning, så er det en god idé, at vi lige sætter os sammen og finder ud af, hvad er jeres behov præcist, fordi så kan vi skræddersy løsningen lige netop, så den dækker jeres behov. Det kunne jo være, I for eksempel via kilometerregnskab på os, hvor vi beregner afstand fra hjemadresse til kunden. Det kan være noget med GPS. Det kan være noget med, at vi vil samle bilag op, også for eksempel for udlæg, parkering, andet kunne man samle op også. Det var det, jeg havde at fortælle om AppSheet. Kontakt os gerne. I kan fange mig på 30 53 13 51. Det er mit telefonnummer. Eller mhn@mhn-consulting.com. I kan finde kontaktinformationer og så videre på vores hjemmeside. Hej.